Jeg kan rigtig godt lide planter. Både dem, som jeg har købt sådan helt perfekte og færdige. Jeg kan også godt lide dem, der starter med sådan et tørt lille bitte frø og bringer stor jubel, når de første kim stikker op af jorden. Og så er der også de planter, som jeg har arvet fra andre. Siden jeg var teenager, så har jeg bedt om aflægger hos mine bedsteforældre og andre mennesker. Og med glæde så er jeg fuldt aflæggerens vækst gennem årene. Desværre så må det også lyde sådan, at ikke alle aflæggere har klaret sig lige godt hjemme hos mig. Nogle de er her ikke mere, andre er blevet tisset på af katten, andre spreder stadig glæde hjemme i stuen. Men jeg har særlig en plante, der er ret speciel for mig, og som har overlevet i nogle år. Det er sådan en duftranke. Jeg fik den som aflægger mine bedsteforældre en gang omkring år 2000. Planten den har været igennem ikke så få forandringer i hjemmet og mit liv, og med meget skiftende jordforhold. Til tider så har jorden været stenet og knastør, og der har ikke været meget håb for den omtalte plante. Andre gange så er den soppet rundt i så meget vand, at den ikke kunne optage mere, og den begyndte at se lidt gusten ud. Men på en eller anden måde så er planten altså stadigvæk hos mig. Kønt er den måske ikke længere, og man kan se, at den har været igennem lidt af hvert, og der sidder til med et stykke gammelt julepynt på den. Og alligevel så giver hverken jeg eller planten op, og jeg håber på, at vi får mange gode år sammen endnu, og at den en dag vil vokse videre, når mine sønner er vokset op og har deres sted engang. Har det været særligt fornuftigt? Har det været økonomisk? Har det været spild af vand og plads i vindueskarmen? Det kan godt se sådan ud for nogen måske, men ikke desto mindre, så har den altså en plads i mit hjerte og giver mig stor glæde. Og sådan forstår jeg også bondemanden i dagens evangelium. Effektiv og økonomisk, det kan vi ikke kalde ham. Man må sige, at han er utrolig vedholdende, stædig og meget øssel. Han kaster om sig i øst og vest, både der, hvor der er tør, og helt sikkert også der, hvor der er alt for vådt. Han spreder sine frø i den lyse sandjord, det røde grus, den mørke muld. Ja, alle steder efterlader han sig frø, selv der, hvor tidslerne truer med at overvinde det lille frø, og hvor næringen nærmest synes at være uendelig langt borte. Han er en mærkelig mand, den her bonde, og nok ikke populær, hvis han havde en samarbejdspartner, der havde håbet på at få stort udbytte. En forretningsmand ville synes, at manden her, han skulle stramme sig an, holde lidt igen, bruge sine penge og dyrebare korn mere fornuftigt. Så skulle bonden nok en dag få smukke, gyldne marker lige om hjørnet. Vi ved, at det her det er en lignelse, og vi ved, at lignelsen fortæller os om Gud og hans rige. Og med Guds rige, så er det sådan, at den her økonomi, der udføres, er radikalt anderledes end den her verdens økonomi. En regnskabsfører, der regner på en helt anden måde end den vi kender, eller for den sags skyld selv udfører. I Guds rige så er det ikke altid logisk, det giver ikke altid mening, og så bryder det grænser, skel og barrierer. Det er utroligt, mod fornuften og næsten usandsynligt. Og alligevel fortæller Jesus om den her usandsynlighed gang på gang. I dag med den her skødesløse bonde og den i sidste ende overdrevne høst. En hyrde, der forlader sine 99 får for at søge efter det ene, der er blevet væk. En vingårdsejer, der udbetaler sin arbejder efter en løn, der forekommer oprørende. En tjener, der skylder sin herre millioner af kroner, men eftergiver ham gælden. En far, der holder en overdådig velkomstfest for en hjemvendt søn, der har svigtet ham, såret ham. Vi hører det i de lignelser, som Jesus møder, men bestemt også i den måde, som Jesus møder sit medmenneske på. Hans frø blev nemlig sået selv der, hvor vi ville give op. Der, hvor vi ikke ville have orket det andet menneske. Der, hvor vi ikke havde tid.
Der, hvor vi er bange for det anderledes. Vi hører, hvordan ordet lyder ind i hvert enkelt menneskes liv. Hvordan ordet ændrer menneskers liv. Hvordan ordet blev kød og tog bolig blandt os julenat. Og i hver os, der sidder her i dag, der er det her frø plantet. I løbet af vores liv repræsenterer vi lidt af de forskellige jordtyper. Nogle gange er vores jord stenet og kontant. Andre gange vil vi ikke lytte, så ordet og frøet kan vokse i vores liv. Andre gange er vores jord overvandet af alle de indtryk, vi får fra verden. Og så kan vi slet ikke rumme mere, heller ikke Gud. Jorden kan være druknet af sorg, og til tider så kan tidslerne i vores liv i form af ego og selviskhed og dømmesyge have taget over, så frøets vækst hændes. Glædeligvis så er det også sådan, at vores jord også kan være af den allerfedeste slags. Den, der bare strutter af sundhed og næring, og frøet spirer i os, vokser med frugter, tro, håb og kærlighed. Og der ser vi, hvordan Guds rige allerede er midt i blandt os. Hvert øjeblik, der ser Gud nemlig det her frø i os. Selv der, hvor frøet er tørret fuldstændig ud. Der, hvor vi normalt vil erstatte det med et andet, eller se til det, der bærer bedre frugt. Der satser han vildt og uansvarligt og øsselt og venter på, at frøet endelig en dag må svulme op og suge næring til sig. Og den første spire bryder frem og bringer glæde til både ham og vores næste. Og når den her spire så er brudt frem i vores liv, så ønsker han bare, at vi må blive ved med at vokse i ham og med ham. Han ønsker, at ordet må blive ved med at lyde og spredes overalt på hele jorden. For det allerhøjeste ønske for Gud, hans tro, hans håb og kærlighed for sit menneske, det er altså bølgende marker over hele jorden, hvor hvert et strå bærer aks, hvis korn er spændt til bristepunktet. Den dag, der står han klar til at hive høsten i hus, og så er hans rige brudt fuldt ud igen. Ære være Faderen, Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, således også nu og altid og i al evighed. Amen. Lad os bede. Far, tak fordi at du har plantet et frø i hvert enkelt af os. Hjælp os til at pleje det og passe på det. Både det, der er inde i os selv, og det, der vokser i vores næste. Vi beder dig om, at du må tage vare på alle, der lider i verden, under sult, sorg, sygdom, angst, ensomhed, eller andet, der truer med at lægge livet øde. Styrk dem, der lider under anfægtelse og tvivl, alle, der er mistet eller står for at skulle miste. Vær med dem, der savner tro, helbred, arbejde, et land at bo i eller en fremtid. Vi beder specielt for dem, hvis navne vi hver især kender. Kom til med din fred og lad dem hvile i, at du er den nær. Vi beder dig om, at du vil styrke vores menighed og kirke, både her i vores by og over hele verden. Send din ånd til os og velsign os alle med dit ord og nærvær. Ja, vær med os og styrk os i vores vidnesbyrd om dig, så du kan blive alt i alle. Vi beder dig for kong Frederik den 10. og hele hans familie og hjem, ja, enhver familie over hele verden. Vi beder dig om, at du må være med dem, der har ledelsestjeneste i Danmark og i verden, at du må være med dem, når de træffer vigtige beslutninger på skabelsens vegne. Vi overgiver os nu til dig og beder om, at du vil følge os med din hjælp og nåde dag for dag, og til sidst lad os komme hjem til den evige glæde. Amen.